Her hos Danfysik, der udvikler vi og producerer og sælger udstyr til partikelaccelerator. Et godt eksempel på sådan et turnkey-projekt, det er en maskine, vi lavede ned til Australien. Det var et projekt i størrelsesorden 100 millioner kroner. Hele maskinen dernede bruges til proteinkrystallografi og undersøgelser af metaller og en masse anden forskning. Danfysik har en unik position, og det har vi, fordi vi har gjort det før. Vi har gjort det flere gange, lavet de her, og det er der ikke andre industrivirksomheder, der har. Vi har lært en masse af at sælge internationalt, og en af de ting, vi har lært, er selvfølgelig international projektledelse. Derudover så er der også kommet en masse viden ind om on-site-arbejde i nogle fremmede miljøer, som kan være meget anderledes end det, vi er vant til fra Danmark. Vi er ved at gå fra 3. til 4. generation på den her type accelerator, og der har vi gode muligheder for at være med de kompetencer, vi har. Men samtidig så er der også anden brug af de her accelerator rundt omkring i verden, hvor der vil være kunder, som gerne vil have nogle komplette anlæg, og så har vi en chance for at være med.